Heatkurset, det har lært mig, at når man kommer ind i en varmecentral, at man ikke bare begynder at rive og flå i alle mulige håndtag, hvis det er, at man ikke ved, hvad der foregår. En af de ting, vi lærte på heatkurset, det var jo blandt andet at lynhurtigt lige at se, om ventilerne, som styrer centralvarmen, om de er for store. Og der har man nogle værdier på ventilerne, som hedder KVS, og dem gennemgik vi. Inden vi begyndte at renovere varmecentralen, der kunne jeg hurtigt regne ud, at den ventil, som sad her, der sad kun én ventil, den var alt for stor. Det vil sige, at deres afkøling, den var rigtig ringe, når den skulle finregulere. Og det resulterede i, når ventilen skulle åbne og bruge en sted mellem 200 og 300 liter fjernvarmevand, så var der alt for meget vand, der løb igennem. For at optimere varmecentralen, så har jeg valgt at sætte to ventiler op i kaskade. Og det gør, at når vi skal finregulere de små temperaturer, så er det lillebroren, der gør det. Og når lillebroren så ikke er stor nok, så er det storebroren. Jeg vælger at tage folk på kursus, fordi jeg synes, at det er vigtigt for vores miljø, at vi bliver bedre til at udnytte fjernvarmen. For firmaet betyder det også, at vores vifte på, hvad vi kan, bliver større, fordi faget er så stort den dag i dag, så man bliver nødt til at have nogle specialister inden for noget.